Structural collapse imminent. Get to safety. No. Noch ein Einkommen. Silicon Cane. Ja. Ist so. Ne, 4 Gänge raus. Oh mein. Task is Ein 3 Gang her. There's an item here. Das ist nicht. Level 2 man. There's an item here. And task here? Yes, I'm coming. There's an item here. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. You want this? Yeah, go away. Really good. Lee will bring. Then I'll blow it. Jeg tog dem heller ikke. Den ligger der, hvor du løber. Ej, det er sådan nu i fændigt. Jo. Sitrep, circle collapse imminent. Get to safety. Supply drop inbound. Skal vi bare følge kanten herfra? Yeah. Yeah, last circle. Tre otte pisse. Nej. Hvor er det? Ja. Ah, hvor er så højt? Jeg har 30 stykker. Hvis I også har 50 calibers. Det er bra. Ammo er så rød. Okay, jeg må ikke, jeg kan overleve på 100 stykker. Hvad siger du? 100. Når jeg har fået droppet mere af. Sure. Supply dropping er et double set cushion. Nu har det kvitteret op for. Sæt strap på. Ja, jeg følger efter dig. Bare lige holde øje, eller? Klop. Gør vi. Da, Jimu er øjen. Men doks i midten. Jimu er. Der er nogen over ved docks. Major instability detected. Evac to safe zone. Instability. Okay.
Brian, jeg nåede du meget godt. Ja, sir. Circle collapse imminent. Get to safety. Oh, get fucked. Nice. Hvad skal du med dig? Det får jeg så at se. Der er kak. Taksima mit dokker. Når kak op siger nings, så er mapping north. Nu er det også okay. Jo, er der så? Nå? Stand i nærmest. Oh my god, get fucking effed, man! Jesus Christ, min snipes! Måske snipes. Jeg går bare. Jeg går bare, jeg går bare. I måtte også komme på. Ammo. Jeg går lige ud. Han døde ham der, den ene. Ja. Når den... Jeg kommer på. Abba, ah, der er ude. Går op og drum. I did mange gange. Sådan. Oj. Drum løs. Han er lige her. Ah, du er nødt til at mig. Så mye mig. Fuck south. Wind beater, så. Tager jeg engang ud. Er du tilbage? Holy shit. Ej. Var det anden plads? Nej, den kort. Nå, lad mig se. Shit, min sniper on point. So.